Fantastisk lyd, når så tisylinderen Mercedes rigtig spinder. Vi skal se, hvad Truck Power kan præstere med sleden her i Hjallerup. Han kan ikke slå Lingo i hvert fald. Det bliver vel en 83 meter, men 86, det bliver det ikke. Med de to betolder gør klar til deres forsøg.